Du ser et honningglas her med min honning. Det, der ligger forud for det er et kæmpemæssigt stykke arbejde, primært for bierne af, og efterfølgende for mig. Så jeg går op i min have og henter rammerne med honning. Så skærer jeg honningen fra her, og får det op i min frugtpresser, for jeg presser jo min honning. Det tager tid, og så løber det ud her. Så kommer det igennem den første grovsi, og faktisk en si mellem de to sier her. Så ned igennem den her fine si, og ned i den her spand. Så skal jeg have taget voksen fra, som ofte kommer op på toppen. Det gør jeg, inden jeg hælder det over på den her tappespand. Og det er for den her tappespand, at jeg tapper min honning. Så skal glassene emballeres med etiketter og med bedst før og direkte forbi avleren. De skal emballeres, så det præsenterer sig nogenlunde fornuftigt. Så der er rigtig mange processer i alt det her. Og det jeg ikke har med her, det er alt rengøringsarbejde, som er et rigtig magtværk. Men hey, det er det hele værd, for jeg elsker faktisk at være en del af biernes proces og kan levere en skøn, frisk og håndpresset honning.